Jeg er fader hos SOS Børnebyerne. Fordi børn uden en mor, uden far, har jo ikke en chance her i livet. Fordi det aldrig nogensinde er rimeligt, at forældreløse børn bliver efterladt og skal vokse op i ensomhed, angst og frygt. Fordi at jeg selv er vokset op med et ekstremt tæt bånd til min egen mor. Så det rører mig rigtig meget, at der er børn ude i verden, som ikke har det. Fordi børn, som møder kærlighed, møder omsorg og empati, de kopierer det. Hvis det er det, de har lært, så tror jeg lidt på, at det måske bliver en bedre verden. Jeg støtter SOS Børnebyerne, fordi de giver børnene meget mere end tag over hovedet og mad. Det giver jo faktisk børnene en mor og en familie, og så giver de også børnene en fremtid. Fordi jeg kan følge børnene, som jeg er fader for, og se deres udvikling. Fordi det er en virkelig god måde at vise og forklare vores egne børn, at man kan faktisk gøre en forskel. Jeg vil gerne have, at alle børn i verden har det godt. Og jeg mener faktisk, at vi alle sammen kan være med til at gøre en forskel, hvis vi vil.